Mit navn er Sara, og jeg spiller Valkyrie i Eventyrteatrets familiemusical Valhall. Det du skal til at se er det første af en række afsnit om forløbet under Valhall. Dette afsnit handler om læseprøven. Læseprøve? Hvad er det, tænker du måske? Så her er lidt forklaring. Når dramaskolesæsonen er ved at være slut, så tager de fleste elever til udtalelsesprøve for at komme med i den store efterårsmusical. Derefter får man så mail, om man er med eller ej, og et par uger efter det, så bliver rollelisten uploadet på internettet, og så skal alle de medvirkende komme til læseprøve. Her får man udleveret manuskriptet, og alle undervisere og medarbejdere er til stede. Gunvar, vores instruktør og manuskriptforfatter, fortæller lidt om universet og de forskellige karakterer i stykket. Så kommer vi til alfariet. Dengang troede man, der var noget, der hed lysalfer og noget, der hed svartalfer. Men jeg er lidt forvirret i den nordiske mytologi, fordi nogen tror, at svartalferne er det samme som dværge. Men her er jeg kaldt svartalfer, for jeg synes, det er sådan et godt navn. Og der er lysalfen Elvi, det er med i Bliksen. Og så er der svartalfen Nabi, og det er Laurits. Så går man i gang med at læse manuskriptet igennem. Det her i stedet for Lapinus Vitaminus Capra. Jamen, hej Ask. Hvorfor kommer man altid til at overse dig? Du kan få lov til at blive hjemme og passe på småpigerne. Mens vi skal i krig! Det er meget spændende, at der bliver grinet og klappet, for ingen af os har set manuskriptet før det tidspunkt. Sangene bliver også spillet, og det vækker ofte stor begejstring og jubel. Så det var en mester. Til sidst bliver kostymeidéerne afsløret. Er jeg mørkhåret? Hvad? Er jeg mørkhåret? Det er ikke altid, jeg lige ved, hvem der spiller. Okay, det bliver en lille smule sjov, fordi jeg har fået en meget, meget stor hammer. Der er jo også noget med sådan nogle store runde stifter med altså metal og guld og sådan noget. Og så er der et stort rødt slag. Sådan her. Og det jeg havde tænkt, det var, at din vest, den skal dekoreres med nogle runer. Der er håret overraskende pladsen. Og det er sådan cirka enden på den første dag på Valhall.